Jeg bliver til djævlen i Minecraft i den her video, og det bliver jeg faktisk ret sindssygt at til lige hele videoen igennem. Og så smid et like, hvis I elsker pandekage. Jeg skal lige se, hvor mange af jer, der elsker pandekage, okay? Jeg, jeg, er ikke den eneste, vel? Og de næste fem, der subscriber til den her kanal, dem subscriber jeg tilbage til. Så skynd dig lige at subscribe, og så lad os bare komme i gang med den her video. Det er altså i morgen den 1. juni kl. 12, at man kan forudbestille min malerbog. Alle der forudbestiller min malerbog, får altså en autograf i den. Så seriøst, sidde klar i morgen kl. 12 på min hjemmeside, og Det er også det i beskrivelsen. Sig lige videre til jeres forældre. Der kommer til at blive udsolgt. Hurtigt. Så har jeg simpelthen lige været i Supreme for at købe helt nyt tøj. Og prøv lige at se mit lækre tøj her. Det er jeg ret glad for. Og jeg mangler bare lige her i Adidas for at købe nogle sko. Og jeg skal bare lige se, altså hvilke sko der skal være. Altså de her, de... Jeg ved ikke, hvilke der passer godt til. Det kan være, det skal være de sorte herover, Eller dem der. De der, de er faktisk gode nok. Er det ikke det? Sådan der, dem tager vi på, og så kaster vi lige to diamanter derovre på disken Og så skal vi sådan set bare hjem af Jeg har faktisk, ja lige nu der er jeg jo faktisk i Gladby Center Og så har jeg købt en lille hemmelig gave til Emil Som han måske får her lidt senere i videoen Men vi skal simpelthen bare hjem af nu Og jeg har min lille rideholdne herude Og ja, det, jeg, jeg havde ikke lige råd til andet end den her Så, så ja, det, det er simpelthen den der jeg har Okay, og I må ikke judge I må ikke, altså, fordi den, den, den kan faktisk køre ret hurtigt Prøv lige at se her Uh, ja, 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 det kan faktisk køre ret hurtigt, ikke også? Okay, men jeg kan så altså sige, at jeg har mit fly holdt lige der det, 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 går jo meget hurtigt kan man sige Men da, jeg håber, at I har en dejlig dag derude uh, det, det, har jeg i hvert fald, og jeg elsker faktisk at køre på den her Nå, men jeg kører i hvert fald lige hurtigt hjem af, fordi jeg skal... Oh, hvad? Hvem, er du? Jeg hedder uh, hi, Ulla Øh, hej Ulla, hvad, så? Hvorfor står du her? Det er hun, der er kommet til Gladby, ej, Ulla, det, det, tror jeg så ikke helt på. Vel, altså, de altså, come on. Ej, det passer så ikke. Djævlen gemmer sig under jorden. Ja, okay, det er godt med dig, Ulla, ikke også? Du må også have en for så god Det kan være, at du lige kan få et diamant sådan der. Så, så kan du jo bare hygge dig videre der, ikke også? Altså, er vi ikke enige om, at Ulla må være fuld? Altså, selvfølgelig at djævlen ikke kommet til Gladby. Altså, hvad er det for noget? <laughs> Nå, men venner, inden jeg når helt hjem, så skal jeg faktisk lige forbi en møbelforretning for at købe noget til mit hus. Så ja, lad os bare til derhen. Møbelhuset, det skulle gerne være lige herovre lige ud. Det skulle, ja, det burde ligge lige der i den der bygning der. Det ligger godt nok meget for sig selv, må man sige. Og det ser ikke sådan super interessant ud. Men altså, de skulle sælge møbler, og det er jo godt nok, kan man sige. Sådan der. Okay, lad os se her engang gang. Der er, okay, er det der, er det ikke trampoliner? Jo, det er trampoliner Og så er der et håndvask, og der er nogle borer Og nogle stole og et grill Jeg må godt nok sige, at de her over oh, De ser rimelig lækre ud Og de koster et diamant, hvilket er præcis det, jeg har på mig Hvad kan jeg ellers købe for en diamant? Jeg kan købe en håndvask og jeg kan købe et bord og så er det en normal stol Altså så vil jeg da meget hellere have den her Så hvis jeg lige hurtigt kan hugge den der Mange tak Og så står der betal her sådan der, super Godt, jamen så har jeg lige købt mig en mega lækker lænestol Prøv jeg at se den seriøst Oh my god, den er lækker den her Nå, men øh, den hugger jeg lige hurtigt Og så skal jeg videre hjemme af og placere den i min stue Så skal vi bare lige køre videre den her vej da, da, da. Jeg bor lige rundt om hjørnet den her vej Og øh, ja, op i den der bygning faktisk Så det bliver super super godt Og øh, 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 øh. Uh. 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 Okay, så er der bare et hul i vejen her, eller hvad? Au, hvad? Åh oh, nej, hvad? Hvad er det her for et sted? Nej, nej, nej. Vent. Venter. Venter. Vent okay. Jeg kan, ikke, jeg kan komme op igen. Var det ikke noget med? Ej, nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Okay. Venter. Var det ikke noget med, at uh, Ulla sagde, at Jævn boede et sted under jorden i Gladby? Jeg vil lige hurtigt nævne dagens subscriber, inden vi går videre. Og i dag der er det Amanda, som skriver, at jeg elsker de videoer lige meget, hvad du laver. Og tusind tak, Amanda. Det, det, det gør mig rigtig, rigtig glad. Hvis du lader også kunne tænke dig op, at dagens subscriber, så bare subscribe. Det er gratis lige nu der er røgt ned ad jorden, og der er en dør her, og prøv at se, hvad der gemmer sig Nej, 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 jeg vil gerne op, jeg vil gerne op, jeg vil gerne op. Oh my god, oh my god. Okay, vi bliver nødt til lige at gå derind, tror jeg. Sådan der. Nej, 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 nej. Hvad er det her for et sted? Hvad er det her for et sted? Der er skelethoder, og slå der, og der er edder, og spændt over det hele. Nej, okay, men der, det, er, det er rimelig uhyggeligt. Kan vi egentlig ikke, kan vi gøre sådan her? Okay, vent, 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 vent. Der er noget guld derinde, der er noget guld der, og der er flere skelethoder. Ej, hvad er det her for et sted, mand? Okay, kan vi ikke lige, kan vi ikke lige tage sådan et skelethoved der? Så da du har jeg lige taget et skelethoved på, okay, så, det, så kan det være, at vi ikke rigtig bliver opdaget, men hvad er det her for et sted? Vent, venner. Er, det, er vi ikke enige om, at det der, det er guldtronen? Venner, det der, det er en trone? What? Ej, nej, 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 nej. Vent, tror jeg, jeg er ved, ved djævelens trone her? Og der er en kiste. Der er en kiste med en bog i. Okay, øh, jeg ved ikke rigtigt, om vi lige skal... Øh, Åh, oh, jeg ved det ikke. Okay, vi, vi, går altså lige den her vej. Sådan der. Jeg, ja, jeg kan lige takke, vi har jo den her stol, jeg lige kan ofre. Sådan der. Så tror jeg godt, jeg kan komme op. Øh, så kan vi gøre sådan der. Og ja, okay, nu er jeg op. Så har jeg dog mistet min lille. Den der, men øh, okay, hvis vi gør sådan der Så stiller vi altså lige herover. Vi sætter os lige her, og så læser vi bogen Det her, det er altså rimelig creepy, lad os lige læse her i gang Djævlen her, ej, nej, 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 nej Venner, det er ikke særlig godt der. Det, det virker ikke særlig godt Okay, lad os læse, hvad djævlen gør vel Jeg holder fri og har brug for, at du overtager og bliver til djævlen. Når du har læst dette, kan du ikke slippe ud. Du skal gøre, hvad jeg skriver. Hvad? Ej, nej, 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 nej. Så jeg bliver nødt til at gøre det jo. Jeg bliver nødt til at blive til djævlen. Øh, uh, okay. Jamen, uh, for at blive til djævlen, skal du, kolon, 1. Tag alt dit armor af. 2. Lave en offring. 3. Tag et skelethoved på og... Oh my god, hvad? Ui, jeg har allerede et skelethoved på. Og øh, jeg skal tage mit armor af. Det gør jeg også bare lige der. Sådan. Og oh, øh, jeg mangler også lige dem der. Sådan der. Så har jeg egentlig klaret øh, to af dem, men så skal jeg lave en offring. Ej, nej, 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 det kan være, at jeg bliver nødt til at tage hjem og hente Max, det er ikke særlig godt, det her, venner, øh, men ja, det bliver jeg nok nødt til. Nu står jeg simpelthen der på legepladsen, og jeg har hentet Max, og øh, Max, jeg har fået at vide, at jeg skal lave en offring, og jeg er mega, mega ked af det, men øh, ja, det bliver altså desværre dig, det lige kommer til at gå ud over, fordi jeg offrer ikke lige mig selv, altså sådan så er det. Så Max, desværre, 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 ej, nej, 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 men jeg fik han sjæl der, så altså. det var jo altid noget. Ej, det var ikke særlig godt, det der, det var ikke særlig godt Men venner, jeg tror sådan set, at vi har klaret det hele nu Hvad står der der? Nå ja, det sidste jeg skal gøre, det er at tage et skelethoved på Og hoppe i, i et vandhul, og jeg har jo et skelethoved på Så vi skal faktisk bare hoppe deri Og så burde jeg blive til djævlen, venner Jeg skal faktisk bare hoppe deri Okay, er vi klar til at gøre det? Ja, jeg ved ikke, om jeg er klar til at blive til djævlen Skal vi lige sige et par sidste ord som, øh, som Mikkel? Øh... Jeg elsker pattekager. godt, okay 3, 2, 1 nu! No. Åh, ah. oh, hvad, hvad, sker der? Der, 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 hvad sker der? Uh, uh, Vent, venner, venner, prøv lige at se min højre arm Nej, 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 okay, skal vi lige se, hvordan vi ser ud 3, 2, 1 Nej, nej, venner Jeg er blevet til djævlen Oh my god, okay, okay, okay Jeg er blevet til djævlen, det vil jo så sige, at jeg skal til at gøre onde ting Skal det, skal jeg ikke det? Det, det Er det ikke det, det betyder? Ej, der holder en bil der. Men betyder det ikke, at jeg skal gøre ondt ting? Øh, ved ved hvad, venner? Jeg, jeg hopper lige hurtigt hen til en øh, landsby. Goddag, venner. Djævlen er i byen, du. <laughs> Og øh, jeg sætter da bare lige hurtigt ild til det hele her. Det må jeg da bare lige sige. Så da, oh, Der var jeg tæt på at brænde mig selv. Sådan der. Så. Sådan der, det er jo præcis det, at djævlen skal gøre. Hahaha, <laughs> jeg er den ondeste djævle. <laughs> Sådan der, hvorfor står I bare og kigger? Altså sluk jeres brand. Altså, nå, jamen det, hvis jeg er så lige glad, så er det altså, kan I bare få det ind i hovedet. Øh, goddag, Misa, det kan være, at du lige, ja, gerne vil løbe din vej. Nå, men, åh, øh, oh, vi mangler lige det der hus også. Så der, vi mangler lige det der træ der. Hvor meget er det? Hold det op, okay, det brænder godt nok bare Det der landsby der Så har jeg mit næste mål, og det er Emil <laughs> Emil, han bor nemlig lige her i nummer 36 bygningen Og oh, uh, han bor lige heroppe ovenpå, så nu skal vi lige hurtigt op til ham Lad os lige se her gang. Ja, han bor lige der Okay, det er simpelthen fordi, at jeg jo er blevet djævel Så jeg skal tage min hævn form. Vi gør sådan her ha, ha, ha. Sådan der, og så tænder vi for det Oh my god, kan jeg nå at komme væk? Det tror jeg lige præcis godt, jeg kunne Okay, jeg døde simpelthen som djævel <laughs> Det Ved I hvad, hvad er? Jeg tror simpelthen ikke, at jeg kan lige at være ond Jeg kan ikke lide at være djævel, så nu vil jeg gerne tilbage, tak Djævel, den rigtige djævel Jeg vil gerne tilbage til at være Mikkel, tak Hallo? Hallo? Jeg vil gerne tilbage jeg tror ikke, jeg kan komme tilbage. Nej, nej. Hvis I godt kunne tænke jer at se mig pranke Emil som en djævel, så like der her video. Og så husk nu, at i morgen kl. 12, der skal I sidde klar inde på min hjemmeside, mikkeltræshop.dk, som også er det og i beskrivelsen. Der kan man forudbestille min malerbog, og den kommer til at blive udsolgt rigtig hurtigt. Og i den her malerbog, der er der også mega seje opgaver og sådan noget, man kan løse. Så ja, sig lige til mor og far. Det er det i beskrivelsen. Vi ses. Hej hej.